Næste station. Himlen visker til mig, ikke vær bitter, baby. Husk at være happy. Fløjt 2 gange ligesom lige kås. Helt stor fedt, men det var lige på. Ud og bade, lave bål, det er frisk på. Smil, Bente, ikke vær et asshole. Der er altid en grund til at græde i, nej. Hvorfor skal du dumme dig så meget, min dreng? Hvorfor være vred, det er godt at være glad. Helst for evigt som sol, særligt. Ocean eyes. Happy boy, lige vågnet, jeg er frisk og høj, okay. Vi kunne tage til Hanoi og danse rundt om morgen i nattøj. Vi kan ikke leve på en stille måde. De kan høre, når jeg kommer, hvad nu det for noget? Hvad nu det for noget? Himlen visker til mig, ikke vær bitter, baby. Husk at være happy. Tårerne forsvinder fra mine kinder, for jeg elsker dig rigtigt. Det her det er den mindste elevation. Mig og Karoline, vi kan ikke være inde i den her. Nej. Jeg synes, det er plads til mere end os. Jeg må helt hernede. Det her det er det mest nøjende nu. Ej, jeg får knullet. Jeg skal over her, bro. Ej, no way. Ej, hvor er det vildt. Ej, jeg baner. Ej, der er spejl, der er spejl. Fest, lille mand, hvad er det? Det er en hest, lille mand, når den rider ligesom et vand. Jeg har læst din dagbog, gæt hvad fandt du psycho. Kæft hvor du kan hende der, hun er god nok. Folk forstod godt, den er prober. Hun kunne vinde en robot. Hansen, se den kæmpe motor, du kan ikke standse den. Stop, det er dansen. 10 kroner, hvis du slukker din iPhone. Køb noget flot til dig selv, det er til dig, bro. Han ret fuck, men jeg tror det var... When you smile, when you smile, the world feels a little better. Just wanna see you smile when you try, when you try. The world moves over, baby. Just wanna see you try. You better know one day a little closer, not to finding your way. Oh, let the signs lead, let the signs lead the way. When you smile, when you smile. Det så sted igen. Hej, hej. Come on. Lag højre hånd på kontanter, mens min venstre kontrollerer rettet. Sjovt som hun gerne vil klatre på mig, siden jeg klatrede oppe på charten. Ay. Kan ikke glemme hvor vi startede, unger varme, fang mig i indre by. Når en plan den flopper, ingen der stopper, nødt til at finde en ny. Ingen mission er umulig, om det er Tom Cruise ting man er ude i. Drevet af tanken om hvad det kunne blive, nu vil hun linke mig, ej hvor pudsigt. For dem er det skidt lige pludselig, jeg har været sent op, de var udulige. Nu har jeg ben op, nyder min udsigt, man har været sent op. Vi vil have god ro og orden, vi på det stik modsatte. Vi tændte en god jo i forten og hældte en 60 for i glasen. Der kemikalier i årene, så nu min What? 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 Hvad er det? Hvad er det der? Ja, det er ikke. Vi tændte en god jo i forten og hældte en 60 for i glasen. Der kemikalier i årene, så nu min adfærd ikke passende. Hun spørger, hvornår skal vi sove? Jeg er slet ikke travlt, så ikke stress det. Sig hvad du på. Hvad så, hvad så, hvad så nu? Nu sig hvad du på.
klasse, det er så tydeligt, jeg er stabil. Jeg har en, der vil gå, og en, der siger, at jeg skal blive. Jeg har så mange muligheder, jeg har det så fint. Jeg tager det som et kompliment, jeg tager det med et smil. Har det godt, har det bedre. Lever lettere, jeg føler, at jeg er lettere. Det er så lang tid siden, nogen har spurgt mig, hvad jeg hedder. Jeg stilede og fast, det er en af livets små glæder. Har nogle folk omkring mig. Så, sat siden. Hver øje, hoftene, hof. Se hvordan du bærer dig, du er i byen for nogen. Lige mine ting, er dejlig flot og gylden brun. Sig til dem, de kan tale efter hyldeton. Oh my, hola bonita. Tranquila, mami, jeg er der hele vejen. Det er ikke som mig, bare se mi casa es su casa. Well, looky here, what do we have? Another pretty thing, but Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig med dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler han meget glad. I'm a wolf in sheep's clothing, 'cause at the end of the night, it is her I'll be holding. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, please don't go away. But